Så er det cirka 20 km, så er jeg cykler. Det er ikke fordi, det er så langt. Det kan være, at køre dobbelt på et tidspunkt. Så. Det er den her, man laver, når man har god tid. Ja! Whitney Houston, the song. Hold me in your arms tonight. Det er det virkelig. Ja, det er det. Det er skønt. I believe you when you say that you det her tur i 4 år fra Randers til mig her. Jeg forstår bare ikke helt, hvor man kom ud, så man var drejet fra et eller andet sted. Nå,
ikke sjovt at køre så her. Så kører jeg forbi her. Jamen så må jeg ikke køre længere. Heldigvis, fordi så var der en dragt, der hjælper mig. Jeg kunne ikke tænke mig at køre. Så fik jeg flyt. Hvis det står. Ja. Jamen jeg har bare ikke regnet mere, det var værre end det var. Det er jo fint, man kan være to biler. Kommer du til Hadsundvej, tæt på det der kryds mod Millerup. Nå. Det var faktisk her cirka, at min bil er... Hvad hedder det? Ja, det er fordi det er et højdepunkt. Kom til at, hvad hedder de, at køre i snevekløb. Ja, jeg kan godt forestille mig, det her, hvad hedder det, det er højt, højt op. Ja. Vi havde fandt ind, at vi kom fra, at skulle der ikke nogen hus her. Jo, der er nogen hus her. Så begynder du så at blive kedelig, og så kan du se, hvad der er.
Ja, hvis du drejer til venstre, så er det mod Gjørlev. Og så, og så er det, hvad hedder det? At Sundvej. Jeg tror også, at det er en stor vej. Bare der ikke er noget vej.